Jeg tror der er nogen nede på den her side nu. Jeg kommer ind og ser, om jeg kan finde dig. Ikke fordi det er et name tag eller noget som helst, men ja, altså, jeg har overvejet det her. Ah. Du er sgu ikke imponeret. Tror du, det er for nok snakket om? Ja, jeg vil gerne spøle, tror jeg. Sådan der. Det tror jeg umiddelbart, der er bedre. Ja. Er det godt? Jamen, der er lavet sådan en lyd. Er det den der 10? Ja, det er lidt hårdt. Ja, den laver en lyd, og den gemmer væk i tiltet på et tidspunkt. Det er ikke så godt. Også nogen omkring taco. Okay. Ja, der er nogle forår bag mig. Nok. Angreb! Det er nok hernede vest. For at race ham fra. Mit portaport. En, der sidder på taget. En på mig. Watch. Dang it. Kommer. Nokket ham. Der er også nogle over Shadowstones. Jeg prøver at tage en baseline. Der er et par stykker steder, der står sniper på mig. Ej, jeg har fået min granat. Minigun under mig nok. Ej, for satan, køn af. Der er to mere der. Oh my god, jeg kunne ikke sende en chat mod stedet. Jeg er død nu. Nu, Funder. Nå, mig. Vi skal have lavet Funder. Rescue mission! Hvor er de? Nej, efter dig. En ravne rock. Jeg er død. Maniac. Oh, why did you fall, faktisk? Lol, er du galt, nogle saviors, mand? Order Rift Clutch. Er du sindssyg? Den havde jeg ikke lige set komme. Jeg havde takket vor herre og sagt tusind tak, farvel. Farvel. Tusind tak, farvel. Der er to mere op dog. Hvor er I henne? Er I blå igen? Vi er dog røde. Lukket om den ene. Nice. Oh, man, nej. Nok det med. Hvordan? I kører bare derudad. Det kan da bare tage nok. Metal lige, så kommer jeg. Ja. Og tæller en bøl. Er tre mand inde i det blå. En ram, tre gange skjold udenfor. En kommer en snipe. En der bare op der stemme. En der bygger sig op til dig. Ja, kommer. Og en der kommer op. En nok. Nice, en til. Sådan, kønne. Ja, virkelig low. Så. Ja, der kommer nu. Er de alle sammen døde? Kommer jeg for sent til festen? Too late for party rocken. Åh, bagfra også! Oj! Jeg sætter en lukke der, begynder sikkert at gå med noget. Ja. Jeg lander bag dem. Jeg kommer bare på fronten. Åh, der er mange. Low. What? Der er rigtig mange her. Der er også nogen, der kommer østfra. Ja, hvorfor det er hvorfor først han? Ja. Hvorfor skyder han dem, som ligger ned? Nå. Det er der mange, der gør for. Og en, der kommer op på mig. Ja. Hvorfor sniper han ikke ham? Han nok har nogen på dig. Nice. Hvad er det, bygget? Nej, der er en op på dig. Jeg er ramt hårdt. Der er en mere, tror jeg. Hvor han? Kan jeg lade med de, der var på mig? Og ramte relativt. Hvor er det? Hun er stadig oppe. Vi er nu. Hold ned. Døde hun ikke af det her? Nej, hun er stadig jo. Jeg blev snipet et eller andet derfra. Jeg blev snipet af nogle andre. Så, der er bare samling her. Jeg prøver sådan, at jeg kan få en til at have dem i min svær. Åh, fuck, der var mange fælde i siden af. Ej, det er selvfølgelig lidt på den forkerte side af stormen, det der, mate. Giv mig nu et random headshot, giv mig nu. Oh my god. Han gik bare for sin ven. Forrådte bare sin ven. Ja, oppe, venstre. Giv mig nu det HS. Nu skal du bare ikke blive headshotet. Ej, det vil være ordentligt nederen. Sneaky. Yeah. Sådan. One left.
Og nu vælger du at lave den. Wow. Det er lidt sent. Jeg ved ikke, at det er en måde, jeg skal bruge den her. Fordi jeg magter heller ikke bare stå og vente et helt game. Han er ikke god om det. Det siger du jo. Prøv at se ham. Oh, er du sød at lade være med at jinx mig på den måde, det er for ham dog. Han har 1 kill. Det er dig. Og så laver han den der på dig. Jeg vidste, han var sådan en type. Han har sikkert ikke super mange timer i Fortnite. Han har siddet og spillet alle mulige andre Battle Royale-spil, ham der. Oh, der er en lige bag mig. Jeg ved ikke det her. Lige på mig. Jeg har ikke nogen trap eller noget. Jeg er ret fede her. Det er en nok, da. Nej! En Ravnarok, jeg ved ikke, om den der så har. Midt kan lide dig. Det var en kæmpe 8 party fight det her. Det er det virkelig. Vi kan bare holde os i ro. Ja. En nok her. Hvad? En mere. Jeg har midt kan til dig. Der er en mere hernede. Hos dig? Ja. Kan jeg komme derned? Det må du bare jagte mig lige. Kan jeg komme op? Der er bare en box. Han er ikke så god på lignende lægge til, men Hvor er han? Hvor er det? Ja. Sikkerhed først. Ja. Og så en fortrydelsespille bagefter. Ja. Vi har stadig snart bagefter. Ja. Du får mig. Hvor var det han stod? Her var du heller. Han er ude i zonen. Sydøst. Ja, sure. Han står på et stort træ derovre sydøst. Ja, så. Han er ramt med hånden. 21, ja, nice. Stået stadig i zonen. Nice. Kønner, vil du push med mig her? Du kan få en nade, så kan vi begge to push. Det kan vi godt. Hvor er du henne? Jeg kan ikke finde ham her og sniper. Hvad fanden var den? Lige her, lige der. Jeg vil lægge lige den der. Ja, bare go, eller hvad? Okay, ja, bare go. Ja, så du fik lånet mig i den anden retning. Det er rigtigt. Nej, er det rigtigt? Ja, jeg kommer nu. Jeg har alt for meget for lidt i liv. En low herop. Sat en trap. Jeg fik mig en trap. Det er ramt på gammel trap. Men nok, så fik mig en trap. Nice. Hvorfor gør de det? Hvad nu hvis de har cirklen? Jeg tror ikke, de er helt inde i zonen der. De kommer til at skulle flytte sig akad rundt til næste cirkel her. Ja. Den ene hopper ned. Grenade over igen. Snak på siden, så er der Jamen, den bevæger sig opad nu. Ja, fald ned 10. Pas på zonen. Ja. Grenade launcher. Ja, der er grenade launcher. Ja. Så hvor mange nades har ham der? Ja, jeg ved ikke, hvor meget de har. Jeg har en del. Jeg tror, jeg snakker om en rocket launcher lige med. Wow, jeg missede. Han er nede om rocket launcher. Jeg er ikke med. Nej, jeg er også nede om rocket. En, der sidder helt nede. Helt nede i bunden. Lige fremme, jeg snapper hans væg. Ramt ham en gang. Er de begge to dernede? Nej, en anden kom med dernede. Ja, så. Rifter. De riftede. Begge to? Ja, begge to. Okay. Why you do this? Kan jeg lige nå at tage færd op, når de lander der? Dang it. Jeg har ikke noget at bygge med. Tagget 31, den ene. Han er mat, så. Au. Oh fuck. Ah, ja. Jeg pusher dem. Ja, jeg kunne ikke komme med. En knocked nederst. Nice, den ender oppe. Tagget, han er hvid. Run nice. Ned. Nice. Åh, det var irriterende den der. Hold da kæft, man. Ja. Hvor skal vi sådan en der? En T-pose. Så er der to, eller en hømand, en hødame og en rødhætte. Neat. Det kan være sådan en egen lille historie. Så skal vi i Wading Woods, drenge. Ja, det er vi næsten nødt til. Okay. Oh, der er nogen, der skyder efter mig. Oj. Oj, så kom. Hvor er de henne? Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke høre dem.
Står nogen nordvest. Nord måske? Om, nordvest? Ja. Nord fra det røde hus. Ah, jeg ser dem, ja. En nok. Der er et stykke bag. Wow! What? Jeg blev snittet, du. Ja. Der er to andre hold herude bag os. Ja, okay. Og det er fint. Det er kæmpe, det er kæmpe, det er noget lort. Ja, det kan man godt sige. Kommer rocket. Gå nu væk, der med den skin. Det er mange explosive fandt det lige der. En nok. Oh my god, jeg havde ikke en shotgun. Ja. Amen. Hold da op, Kølle. Jamen, jeg har ikke lige så meget. Der er også en over hos mig. Ja, og en raket der. Ja, jeg er lige så salut. Det er ja, den her grå. Der er en grønne pump, og så bliver det der. Der er det ikke engang. Ej. Jeg har en boggy pump. En nok. Nice. Fantastisk. Det er nogen hen på det andet hus, jeg ved ikke, det er noget range. Åh oh, nej! Nej, jeg... No. Jeg dansede lige to. Jeg fik lige... Wookie, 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 wookie! En nok. Ramp bort til slow. Er jo bag fra os. Sydøst, så er nogen, der stod. Prøv at løbe. Lad mig leve. I'm alive. Få HP andre. Jeg ser, hvor hården er. Han er blevet knocket. Ham er sniperen. Ham er på taget, ja. Prøv at slå to ned. Hello. Han skar. Ej, der er jo lige en skar til mig her, så kan jeg lige revive dig. Der ligger. Low, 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 low. Og lige en lige over mig. Nok. Kæft det. Der er hun, åh, der er en mere. Det er jo knap så godt. Så er der en skud. En for jer. To mand. Begge to nok. Nice. Og så er en nede ved hotellet stadig. Jeg har ikke noget bygge. Jeg er... Ja, kom over. Knak dem 200. Hvad er deres mand? Ja, bare først dem. Jeg går lige over til to, som står herover. Bare ikke dør, så er det helt i orden. Knocket. Begge to knocket, jeg ved ikke hvor vinderne er. Er det jer, der skyder efter dem? Nej. Okay, cool. Der kommer en her. Vend, er du op mod boksen lidt over? Han. Bygger over, ja. Er på spiset. De er overkøbt. Ja. Nice. Sidste er svubber mod mig. Nå, men han. Nå, okay, så er der en mere. Op på hotellet. Ah. Op på hotellet. Helt op. Ja. Helt oppe, ja, eller hvad? Helt øverst. Hun er nok til en skød dig. Wow. Det var der, de var. Der er også en, der kommer hen mod dig. Bag. De er full skin. Og rød kappe. Lander lige på grisestanden. Bag dig. Jeg kommer med dig hen. Jeg er bare... Kom så, boys. Nej! Okay. Er det på dig, Kønne, eller hvad? Jeg knockede en her, men jeg har tre. Jeg dør stormen. Nej! Jeg prøvede at nå ind i stormen. Ej, han kommer herover før dig. Dang it. Så kan jeg lige prøve at se det her, Kønne. Er du klar? Ja. Yeah. Okay. Hold da kæft. Dammit! Okay, så. Ja, jeg kunne lige fik set det der, Kønne. Ej, det var... Okay, det lyder som en kæmpe bobby. Der er en, der skulle med en tech hernede vest. Det ser godt ud. Det er rigtig flot. Det er fordi, jeg har taget min sens op på min mus. Nå, nej. Nej, det er sådan noget, tror jeg. Ja, det gør jeg.
Åh nej, det er jo gutter. Åh nej. Jeg tror bare, de har midt for det eneste med. Bag bag dig, det ved du godt. Ja. Wow, så er det guld derovre. En nøgt. En er død. Ja. Og den sidste. Ja, har du? Ja. Bare træffe ham. Hvor er han? Nikkel under sig. Wow. Ej, hvor han fik den væk der. Oh my god, jeg troede jeg havde begge væk. Like what? Han går så ind i min jump. Det er så lidt uheldigt. Han begynder at pick-act. Ja.